alle sammen, og velkommen til den her video af Blues. I dag så spiller vi X-Run på Pokémon. Nej, Carnival. Og så skal vi, bare chill. Og rage. Og det skal lige siges, det er igen, jeg har lige skrevet det et par gange med Daniel. 3 gange. Men mit game det crashede ret mange gange. Ja, han har kun spillet det lige nu. Altså hver gang han spiller det, det er alle de forsøg vi har brugt på at lave de her video. Så. Jeg vil være checkpoint, er du ved? 2. Jeg er 3, så du er jo ikke langt bagud. Nu er vi så ved 4. Ja. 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 Come on. Where do we go from here? No. And if you... Altså, ja, vi skal have dagens spørgsmål. Hvad er dagens spørgsmål? Eller hvad er videoens spørgsmål? Okay, det er bare... Altså, hvis I vil have, at vi skal tage nogle af jer, så skriv et spørgsmål i kommentarerne, og så tager vi det. Men lige det, så finder vi selv på et indtil videre, indtil I skriver dernede. Ja, så jeg er færdig. Dagens spørgsmål, det bliver... Hvordan, eller hvor lang tid har I haft Minecraft? På computer. Hvor lang tid har du haft det? Cirka... Ikke så lang tid i hvert fald. 6 måneder, tror du det er præcis? Ja, 6 måneder. Jeg har så til gengæld haft det i 6 år. Så... Nej. Han rage-quitter ham den anden, så du fik anden plads. Ja, så 6 år har jeg. En halv måned. Et halvt år har han. Ja, så... Er det det? Ja, we the balls. Det var det for den her video for i dag. Vi ses! Hej.